Hej, Johan Jane. Jeg tænkte, jeg lige ville vise jer, hvordan vi laver pizzaen rundt, hvis I skulle have glemt det, eller I måske ikke har fulgt med, når det er, jeg har lavet pizza de her 3.000 gange til jer. Hælde mel ud på bordet. Så for at lave dem sådan lidt rundagtigt. Så skal vi have et egen. Her har vi vores dej. Læg oven i mel. Mel på toppen af dejen. Giver den nogle tæsk. Sørg for at trykke alt kulsyren ud af dejen. Vender klumpen op. Trykker igen. Der må man godt bruge lidt kræfter i hånden. Nå, så skal vi lige have rystet det værste mel af her. Så kan vi begynde at trække. Og den klump dej, I har fået, den vejer 330 gram cirka. Den pizza skal helst blive omkring 33 cm i diameter, når I er færdige med at hive. Og sørg for ikke at lave hul i dejen. Så har I sådan set en pizza, der er 33 cm i diameter. Der giver en god brødkant. Og er klar til at få tomatsovs. Og lige et lille trick. Hvis man ikke har nogen pizzaspartel, så læg dejen på et stykke pergamentpapir. Inden at I begynder at fylde den med alt muligt. Og husk at tomatsovs skal på først. Så mozzarellaost, og så er det fyldt med mel. Og I så har puttet det på. Så i stedet for pizzasparen, så tager I en bageplade. Og så hiver I simpelthen pizzaen over på det her. Går vi op, så kan I lige smide den ind i ovnen. På en anden bageplade, eller helst en bagesten. God fornøjelse. Håber det smager.